Thomas, du er også ny mand her på adressen. Assistenttræner sammen med Litort. Hvordan har du set spillerne an her den første stykke tid? Jamen det her, det har været spændende. Jeg synes, de har taget godt imod mig. Det er en god flok at have med at gøre. Jeg synes, de viser et højt niveau indtil videre. Der er stadigvæk nogle knapper, der kan skrues på, for vi kan blive endnu bedre. Men jeg synes, det ser spændende ud. Som klub, hvad er Middelfart så anderledes i forhold til, hvad du ellers har prøvet før? Nu har jeg jo de sidste par år har jeg jo primært været omkring ungdom, så på den måde er det lidt anderledes. Jeg kan godt mærke, at det er en klub, som er enormt ambitiøs. Det skinner enormt meget igennem, så det synes jeg er rigtig spændende at være en del af. Så har du også haft pladsspecifikt træning derude på banen med lidt midtbane, lidt angreb og sådan noget. Hvad du bringer til spillerne derude? Det er jo nok måske noget mere individuelt, end man måske ellers tidligere har haft. Jeg går højt op i, at spillerne skal forbedre sig. Der er altid nogle ting, man kan skrue på, og man kan stramme op på, og det håber jeg på. Jeg kan være med til, at både vi kan flytte holdet, men at vi også kan flytte spillerne individuelt. Og hvis vi skal prøve at snakke sådan lidt personlige mål, eller måske mål for sæsonen, eller i din periode, hvordan lyder det så? For mig selv, tænker du? Det vil jeg. Altså, jeg vil gerne se spilleren rykke sig. Jeg vil gerne se, at vi får. Jeg vil med til at skabe noget, hvor der er nogle spillere, der i hvert fald bliver markant bedre. Om det er så offensive spillere, der skal score flere mål eller lave flere assists, eller om vi skal holde nullet noget mere end nogle flere kampe. Men ellers så er det også bare vigtigt for mig, at vi får vundet så mange kampe som overhovedet muligt. Altså det er lige så meget, som det driver mig at udvikle fodboldspillere, så er det vigtigt for mig at vinde fodboldkampe. Det er alt afgørende. Tak for det, Thomas.